Faktisk så var det min mentor, som anbefalede mig at komme herover og bo, fordi der er et stort netværk af andre virksomheder, og der er et internationalt miljø, som vi helt sikkert kan bruge nu, hvor vi er i gang med vores vokseværk. World Trade Center er kun et år gammel, og for hver måned, der går, så kommer der faktisk flere og flere til. Og det giver også en mulighed for at udvikle vores forretning med andre potentielle, hvad skal man sige, kandidater, som vælger at komme herud. Her er du blandt alle mulige andre virksomheder. Og det giver et miljø, hvor medarbejderne trives med de tilbud, der er, og også at de får en fornemmelse af, at der er liv omkring dem. Det synes jeg er rigtig dejligt.